Ej, han køber dem sikkert ikke. Nej, de stjæler dem sikkert. Så er vi snart i Randers, skattebasser. Randers? Okay. Hvorfor er der ikke nogen burka? Så skulle du nok så blive en lille fuld af bullerland. Hvad snakker du om? Det er sådan noget, Tom, man går i. Man går i sådan en burka, det er det rigtige. Nej, det er ej. Så ikke i Danmark, der går vi sådan noget her. Og... Det er helt forkert. Nej, det er ej. Så var blevet. Kirketid. Så er vi her først i protestantisk kirke, og så i moskeen, og i synagogen, og nu løber tiden fra mig.